kører, så gør det sådan her. Den blæger rundt. Kom med Tobi, det er ham, vi holder med. Jeg håber, at snart kommer. Det er to takter. Så to pladser op for nummer 10, nu lægger han så nummer 8. Og det er Simon Hansen, det er, han er god. Nummer 4, der er Simon Hansen. Det her er det fra Kasper Francis' telefon. Jeg holder den for ham, mens jeg kører cross. Vi ses senere. Hej YouTube. Jamen, god dag igen. Jeg er stadig i gang fra Kasper Francis' telefon. Vi er ude og se min... Andreas Fransen for at se cross, og lige nu kører de DM i uger, og de kører quad, altså ATV'er. Men tak, vi er jo fra min vens lillebrors telefon, så det kommer ikke op på min kanal. Men hvis I skal finde min kanal, så skal I søge på Rasmus Andersen, men der er rigtig mange, så det er ikke sikkert, at I kan finde den. Jeg håber, I finder mig en dag, da... Ja, jeg gerne vil have nogle subscribers og likes og sådan lidt, og abonnementer og sådan noget. Men vi skal se cross. Cross, cross. Vi skal se cross nu, så nu skal vi hen der vores telt der, og se om vi kan finde Andreas Fransen på banen. Thank you.
Lad os se, om Kasper Fransen er i teltet. Det tror jeg, han er. Ja, ja. Han er jo lige der. Se os, om vi kan finde en storbror. Han skulle meget gerne komme på banen om ikke så længe. Men skal vi bare se en masse andre. Hvis det nu ikke er ham, der kommer på. Hov, hov. Hov, hov. Der er vist nogen, der har plået en kejl ned. Fy, fy, skamme da. Der kommer en KTM. Der kommer en til. Det er også en KTM. Min ven, han kører på en Yamaha. Det er en 280'er. Lidt tunet tunhaller. Måske kommer han snart. Det er sørme godt, det der. Lige noget af en god en mange lyd. Han skal snart komme. Vi ser, hvad der er en, der plåder en kejl ned. En refleks. Fuck, det var hårdt. Det blev da femmer. Og I kommer lige om lidt. Det der, det er vist nummer 3 i hans klasse. Og en pige. Oj, oj, oj. Han er lige lidt skæv. Det er heller ikke ham. Nej, hvor den spinder. Nu kommer den snart. Nu kommer. Nej, han er ikke kommet endnu. Nu skal han altså snart komme, ellers er det her godt en kedelig video. Vi pauser lige. Vi stopper, og så lægger vi den anden ud senere. Hej. Det er ham, der drejer trakt. Det vil sige, at han er tilbage om et par minutter. Så mig, som filmer fra Kasper Fransens telefon, det er altså Fløje 4, der står her bagved. Jamen, halløj. Og jeg tror snart, at vi bare stopper videoen, og så kommer der noget mere ud. Ses YouTube.